Ej, helvede noget lort. Kan man køre på sneen? Det er rigtigt. Det er ikke så langt. Så sagde den. Sætter bare. Ja, den kan køre på sneen. Det er også ikke rigtig har lyst til det. Hvis vi sætter den Jeg prøver det også. her. Det er ikke så godt. Jeg tror ikke, den kan, fordi det glatter, det går opad.